Ja, så er det blevet tid til at kigge på Ego One fra firmaet Joyetech. Det er et semimekanisk mod, altså modificeret batteri, der henholdsvis er i den lille og den store udgave. Det kommer vi nærmere ind på nede på bordet. Ja, så har vi dem så. Lillebror, storebror. Den lille Ego One her er på 1100 mAh, og den store på 2200 mAh. Man bruger dem jo ens, og der følger det samme med, så lad os kigge nærmere på, hvad vi får med her i vores Ego One-æske. For en gangs skyld ser det faktisk ud som om, at der er kommet en rigtig fin brugervejledning eller brugsvejledning med fra et firma, som laver dampudstyr. Så der er en masse dejlig læsning at gå i gang med, skulle man ønske det. Et rimelig vigtigt garantibevis for at være sikker på, at det er et originalprodukt, man har fået fat i. Så har vi vores opladningshavsa. Den prøver vi lige igen. Så har vi vores transformator fra USB til væggen. Vores USB-stik fra batteri til transformator. Til sidst, men ikke mindst, så følger der 2 grip tip med. Et i plast og et i stål. Og en ekstra køjle, som vi kommer nærmere ind på, når vi får kigget på topdelen her. Som jeg nævnte i introen, så er dette et såkaldt semimekanisk mod. Hvorfor vælger jeg at kalde det? Jo, det er fordi, at der er altså noget elektronik inde i den, såsom det, der styrer opladningen af batteriet, og der er en sikring, som beskytter mod eventuel kortslutning. Men der er ikke noget med at indstille volt eller watt eller andre ting. Det er, når man først har fået fyldt væske på sin topdel, som jeg viser om et øjeblik, undskyld mig, så er det bare at trykke på knappen. Der er de sædvanlige 5 tryk for at tænde og slukke. 1, 2, 3, 4, 5. Så er det super svært at se her i lyset, men der sidder altså en lille pære herinde og blinker. Ja, men lad os skrue vores top af og kigge nærmere på den. Så har vi så vores topdel, tank, atomizer, hvad man vil kalde det. Jeg vil kalde det en tank i dette tilfælde. Den har justerbart luftindtag, super dejligt, og for at få adgang til at fylde op, så skal man selvfølgelig først lige få modstand ved at have lukket for luftindtaget, og så ellers dreje. Så har vi vores tank, vi kan fylde op fra bunden heraf. Vores udskiftelige køjle, som også drejes af. Og for nemmest for at kunne fylde denne tank op fra Ego One-kittet her, så anbefaler jeg meget stærkt, at man får anskaffet sig en flaske med nåletip på, da der altså ikke er særlig meget rum at arbejde med her. Derefter så er det sådan set at fylde op, indtil man kan se i siden, at der kommer væske op. Det kan være meget svært at se fra siden her, når man har den på hovedet. Men når den så igen kommer til bunden her, kommer på bunden, så kan man se i ruden her, når den er ved at være tom. En yderst vigtig ting, man skal være opmærksom på, det er, at der er 2 forskellige coils, som følger med. Henholdsvis en på 1,0 og 0,5. Den, der sidder i, er på 1,0, og den, der følges med her i den lille plastikpose, er på 0,5. Forskellen på de to, det er, at der er større luftgennemgang i 0,5 ohm versionen, og man er ude i det såkaldte sub-ohm, som batteriet også kan klare. Og det er for dem, som rigtig godt kan lide at få ekstra kraftig stærk damp. Måske ikke så meget nikotin i, men meget stærk damp, og på den måde hive det direkte ned i lungerne.
hvor at, for eksempel en som mig kan bedre lide først at tage det i munden og derefter ned i lungerne. Så jeg vil jo bruge den her på 1,0 ohm. Men prøv jer frem mellem de forskellige to og find ud af, hvad I bedst kan lide, og leg endelig med det variable luftindtag. Til sidst, men ikke mindst, så vil jeg kort lige fortælle omkring opladning af batteriet her. Det er jo, som man kan se, blot at sætte sit USB-stik i her, og så bare fyre los. Jeg vil strengt fraråde, at man oplader det via for eksempel en computer, som simpelthen ikke har nok milliampere til at oplade batteriet på en korrekt måde. Så brug altid den medfølgende transformator og sæt den i stikkontakten. Rigtig god fornøjelse med eGo One.